var Alex. Nej, det sneer. Hvad satan har du den endnu? Du har malet den blå. Nej, det er sgu da ikke blå. Nej, det er græskblå. Kom for helvede. Du er en vatpik og en stor lort. Kan du have det godt? Det er en ægte schweizerkniv. Det her, det er vores sted.